Ja, nu ser jeg så meget, at vi kan ikke med kalken og lige. Ja. Ej. Prøv bare nu at have lupe med. Jeg laver noget overligt til. Jeg laver noget. Hvorfor du har dårligt projekt? Men jeg tror, I skulle alle sammen samtidig. Skal ikke med, Janne? Ja, jeg har været der. Hallo, du har for mig tøj på, John. Nej. Altså, her kasse kan jeg kraftigt på. Har han været ude? Ja. Det ser lidt lavvand ud. Så har han travlt med det. Hvor er det så lavvand? Eller være på tårn. Han stykker lige lidt over det. Nå, nu får jeg nødt til at starte til at fortsætte. Nej. Har du kun taget stenene, altså? Han skal ikke falde mere. Rasmus, husker du at tage nogle billeder med? Ja. Der ligger en her hjemme. Er det godt, Madsen? Ja, kom op. Men det er kun kort på skinben. Er du med? Hvad så er det?